Hej alle sammen, Isabella her. I dag kunne jeg godt tænke mig at fortælle jer lidt om appen Procreate, som er en tegne- og male-app, sjov nok. Appen går i al sin enkelhed ud på, at du kan tegne og du kan male. Men det, der er specielt ved den her app, og som jeg synes er klart nogle rigtig fede features, som jeg virkelig godt kan lide, det er, at der er nogle rigtig fede børster med, der er rigtig mange forskellige teksturer og rigtig mange forskellige slags sådan, ting, du kan male med. Og så synes jeg også, at appens videoeffekt er rigtig fed. Fordi det, den gør, det er, at mens at, du tegner, så laver den en video af, hvad du tegner. Og så bagefter, så kan du se den igennem, og så kan du faktisk se hele den her tegningsproces. Og det synes jeg er rigtig sjovt selv at se, og det er sjovt at se andres også, fordi at, når man, sådan, man kan gå ind og finde rigtig mange videoer af Procreate på YouTube, og så se, hvad folk laver med de her videoer her. Men jeg vil egentlig bare forklare lidt om appen, så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang og give jer lidt nogle basis-fifs til, hvad man kan gøre. Appen er meget lige til at finde ud af, og man kan hurtigt komme i gang med at bruge den, uden at have særlig meget sådan erfaring med den. Til gengæld synes jeg, at 49 kroner er en lille smule dyrt for den her app, men man kan også få en pocket-version, der kun koster 8 kroner til iPhone. I venstre hjørne der kan man justere på børstestørrelserne og på opaciteten, så man kan lege med forskellige farver og størrelser. Og så er der rigtig, rigtig mange lækre malerbørster. Hvilket jeg virkelig elsker, fordi jeg synes, det er så sjovt at lege med. Man kan både have blyanter og alt muligt kridt og alt muligt specielt. Og man kan også lege med teksturer, som gør, at man fx kan lave nogle ret fede sådan, forskellige slags stof og sådan noget, og baggrund. Der er også forskellige lag, sådan at man kan male ting oven på hinanden, og så slette ting igen og sådan noget. Og man kan ændre baggrundsfarven. Man kan også sætte et billede ind. Og det fungerer egentlig meget simpelt, hvis man går over og klikker op i venstre hjørne og sætter et billede ind. Hvis nu fx man vil lave en slags planche eller noget, så synes jeg faktisk, at det er ret smart. Og der er også forskellige sådan actions, forskellige ting, man kan gøre. Man kan række rundt med lærred og alle mulige ting, man kan spændende ting, man kan gøre, som er meget sjovt at lege med. Men det er som sagt meget nemt at finde ud af. Altså, det er ikke så besværligt. Man kan hurtigt klikke op i hjørnet og finde ud af, hvad man skal gøre og gemme tingene ned og sådan noget. Jeg leger bare lidt med det her, for at finde sådan lidt frem til, hvad jeg godt kan lide. Og så fandt jeg faktisk ud af, at ved at tegne, for eksempel til en baggrund, jeg elsker at tegne sådan nogle sjove baggrunde, så kan man gå op og lave sådan en blur-effekt, sådan at man kan, ja, bløre ting ud, og gøre dem sådan, ja, sådan lidt utydelige, og gøre, det ser ret fedt ud, hvis at du vil lave forskellige baggrunde, og så kan du lægge lag ovenpå. Og man kan også ændre farvenuancerne.